Min deltagelse på Kugle, det har givet mig en forståelse af kunderejsen, kunde touchpoints, det vil sige den her interagering, hvornår der er som sælger eller som leverandør op mod en kunde. Og jeg vil sige, at det har også givet en stor personlig udvikling omkring at have den her egenlæring. Og for mit eget vedkommende, så har det været noget med at lytte og perspektivere en handling. Jeg er meget resultatorienteret og meget stor drive fremadrettet, og det har givet en tanke og en større kan man sige, selvforståelse i at lige skulle tænke først, inden man handler og perspektiverer. Jeg vil anbefale folk at tage uddannelsen herinde på CBS, Kugleuddannelsen, ud fra den opfordring, at den giver et ledelsesrum, man får lov at spare med ledere på tværs af brancher og giver en enorm stor information på omkring kunderejsen.